Hej og velkommen til TV2 Været. Mit navn er Peter Tanneth, og i dag skal vi kigge på, hvordan vejret er på FDF Landslejr 2011. Goddag. Hej. Jeg er Peter Tanneth fra TV2 Været. Jeg skal spørge, hvordan er vejret her på FDF Landslejr 2011? Ja, lidt lugtende. Okay. Hvor skal det være? Jamen, vi står der her ved de fine grønne toiletter. Ja. Godik. Hvordan er dit forhold så til Godik? Jamen, det har været bedre. Altså, for nogle år siden, der var jeg simpelthen bare sådan med Godik. Men nu, det hænger lidt i hegnet nu. Jo, tak for det. Ja. Ja, vi går videre. Så vel. Så vel. Ja, hej. Hej. Hej, må vi spørge dig noget? Ja. Hvad er dit forhold til Godik? Det er så godt, faktisk. Ja. Lige pisse godt. Andre gange er det skide godt. Det kan det jeg se. Er meget forskelligt. Jeg kan se, det er pisse godt. Ja. Men hvordan er det ellers her? Nu når vi står her ved Godik, hvordan synes du? Ja. Kom vel.